Velkommen til præsentationen af mit ComIT-projekt WebFeature. Mit navn er Anders Stennevad, og du skal opleve livet fra kantstenen. Denne præsentation har til mål at vise argumentation for valg af virkemidler i min WebFeature. Præsentationen er delt op i 3 dele. Den første del præsenterer problemstillingen og det udgangspunkt som projektet. Den anden del af præsentationen fokuserer på det strategiske niveau. Dette har til formål at vise, hvad det er for nogle strategier, som giver mening at implementere i produktet. I den tredje og sidste fase kommer vi til det konkrete fase, her hvor at det teoretiske bliver sat i praksis. Her vil det blive påvist, hvordan teorien er blevet brugt i selve produktet. Først og fremmest problemstillingen. I Danmark er der mange hjemløse. I 2009 blev det talt op til at være 5.000 for SFI, som er det nationale forskningscenter for velfærd. Dette tal har kun steget inden for de seneste par år. Og da vi ikke ønsker, at der er så mange hjemløse på gaden, så giver det mening at sætte fokus på hjemløshed og hvordan det er at være hjemløs. Til dette findes der organisationer som Hus Forbi. Selvom Hus Forbi har meget succes på det fysiske ved at sælge blade igennem de hjemløse, så er der ikke sket meget udvikling på deres digitale platform. På grafen herover kan I se, hvordan udviklingen fra 2004 op til nu har været i Hus Forbis internettrafik, altså de mennesker, som har googlet Hus Forbi. På trods af, at der er gået minimum 12 år, så kan man ikke se, at der er sket en stor udvikling. Det er rent faktisk gået ned ad bakke siden 2004. Det her det er et reelt problem. På baggrund af det her, så giver det mening for Hus Forbi at kigge i nye baner og nye former for journalistik. Det er her webfeaturen kommer ind i billedet, fordi det en webfeature kan, er at revolutionere den måde, som journalistik bliver gjort på i dag. Det er forventningen, at hvis man går ud og er kreativ omkring det her med at lave en webfeature, som kan skabe interessen for emnet igen, så vil man på lang sigt se, at Hus Forbis digitale platform vil blive benyttet mere og mere. Det er derfor, det er vigtigt at producere en god webfeature. I forbindelse med det her er der blevet opstillet nogle fokuspunkter. Her er det mest væsentlige, at vi skal sikre Hus Forbi på lang sigt. Det er også vigtigt, at vi skal prøve at eksperimentere og prøve at lave noget virkelighedsnær journalistik. I den her forbindelse ønsker vi at lave noget, som ikke er set på markedet før. Dette kan opnås ved at have indhold med et fokus på brugerinddragelse, hvilket betyder, at vi skal have et produkt, som folk kan manøvrere i på mange forskellige måder. Journalistik handler nemlig ikke længere om at tage læseren igennem en historie kronologisk fra start til slut. Journalistik i dag handler i meget højere grad om at have mange indgangsvinkler og give læseren en valgfrihed i journalistikken. I forbindelse med det her er der opstillet nogle succeskriterier for produktet. I den forbindelse er det et krav, at vores produkt løser at skabe en større internettrafik på Hus Forbis hjemmeside. Vi ønsker derimod også, at der kommer flere donationer direkte til de hjemløse via Hus Forbis digitale platform. Det er her, at webfeaturen skal være med til at gøre opmærksom på den her mulighed. Samtidig så handler det om at engagere brugeren og få brugeren til at interessere sig for hele temaet med hjemløse, men også for den her form for journalistik, da det kan være med til at bane vejen for yderligere andre produkter inden for samme ramme. I forbindelse med det her, så er det vigtigt at tegne en meget skarp målgruppe. I den her forbindelse, der har vi en primær og en sekundær målgruppe. De her målgrupper er baseret på Kasums analyse, som er udarbejdet i samarbejde med Gallup. Her til venstre ses en indramning af Gallup-kompasset, af den del af Gallup-kompasset, som er vores målgruppe. Den her indramning giver os en idé om, hvad det er for nogle dele af kompasset, der skal fokuseres på. Som det kan ses, så er det primært den fællesorienterede, moderne målgruppe, vi er interesseret i. Helt specifikt er der 3 segmenter, som der er taget ekstra godt udgangspunkt i. Som I kan se, så er den primære målgruppe kulturnauterne. De udmærker sig ved at have den højeste pengesum af donationer på et år. Det er en målgruppe, som interesserer sig meget for kultur og for samfundsdebat, og som i bund og grund er nogen, som har en part i det med hjemløse. Det er desuden også en målgruppe, som føler, at de får noget ud af at læse og høre om hjemløse. Dette gør dem til en fantastisk primær målgruppe, som vi kan være med til at få flere donationer til hjemløse generelt, hvis vi kan aktivere målgruppen.
Derudover har vi 2 andre målgrupper. Det første det er kolleger og hjerterum. De her er placeret i den sekundære målgruppe. Kollegerne er primært unge mennesker, som bor på kollegier. Disse unge har en stor interesse for at hjælpe samfundet. Dog har de ikke lige så mange penge til rådighed, men de kan blive en god mulighed for folk, der har lyst til at engagere sig med hjemløse på længere sigt. Desuden kan det godt være, at de har nogle småpenge, de kan donere, hvilket gør dem en del af den sekundære målgruppe. Derudover har vi hjerterum, som er en del af dem, som bor i hovedstadsområdet, som også er fællesskabsorienteret. Disse mennesker udmærker sig ved at have en elsken for økologi, og generelt det der med at have et syn på samfundet. Disse er en smule mere traditionelle, men nødvendigvis er det ikke en dårlig ting. Kulturnauterne er primært placeret i segment F, som er karakteret ved at have en høj velstand. De unge er primært placeret i segment H, som er en stor del af det moderne segment. Derudover har vi hjerterum, som er en stor del af segment E. De placerer sig mellem det fællesskabsorienterede og det moderne. I forbindelse med de her målgrupper, så kan det nogle gange være rigtig svært at skabe interesse. Er ens budskab for langt, eller kan man ikke skabe interessen hurtigt nok, så vælger folk bare at scrolle videre, eller overhovedet ikke interessere sig og læse videre på produktet. Derfor benytter vi en metode, eller nærmere et værktøj, som hedder 3-30-3. Det står for 3 sekunder til at identificere, om det er noget for en, 30 sekunder til at få en interesse, og 3 minutter, man maks har lyst til at bruge på selve produktet. Det her det er rigtig vigtigt at få det med i selve produktet, da det her er et digitalt produkt, og det er meningen, at folk skulle have lyst til at læse det og bruge det på farten, eksempelvis på mobiltelefonen. Det skal inkorporeres i det final produkt. Når man bruger digitale medier til eksempelvis at dele nogle af de her produkter, så er det rigtig vigtigt at bruge en model, der hedder Leap. Leap har den klare fordel, at den er med til at sætte forskellige faser af ens produktion op i nogle kasser. Helt konkret betyder det, at inden man overhovedet går i gang med at lave sit produkt, så skal man lytte til sine brugere. Man skal vide, hvad det er, der engagerer dem, og hvad er det for nogle ting, der gør, at de får lyst til at dele sig i debatten omkring emnet. Herefter kommer man til noget, man kan proppe ind i produktionen af produktet. Det er vigtigt, at man laver en opdatering eller et produkt, som kan være med til at engagere folk. Et produkt, som folk føler noget for, og de føler, at de måske har lyst til rent faktisk at give det like, som de har om dagen, eller efterlade en kommentar på produktet. Derefter er det vigtigt, at man bygger action, som også er fra AIDA, ind i sit produkt. At man simpelthen har en ting, man kan gøre. Om det er at signe op for en sms-service, eller om det er at betale penge til hjemløse, så er det i hvert fald der, man skal placere det. Til sidst så skal man opfordre eller bygge ind i produktet, at folk får lyst til at dele det. Fordi det er det, der gør Leap-modellen interessant. Det er, at man får folk til at dele det mellem sine venner. At man får det til at betyde så meget for en person, at personen rent faktisk føler, at det har værdi for andre også. Hvis man opbygger sit produkt efter det her, så er man i hvert fald sikker på, at folk de vil være engageret mere, og de vil i højere grad sprede ens budskab. I forbindelse med udarbejdelsen af den her webfeature, så giver det mening at kigge på nogle virkemidler. De virkemidler, som I ser foran jer nu, er primært valgt ud fra ideen om, at man skal sætte personen i oplevelsessituationen som hjemløs. Man skal simpelthen føle, at man går på gaden, og man oplever mange af de samme dilemmaer, som en hjemløs gør. Dette betyder, at det giver mening at have en point of view i sin produkt. Det er også vigtigt, at man har nogle valgmuligheder, sådan så man kan illustrere, hvordan det er at være hjemløs, hvordan nogle små hverdagsspørgsmål reelt set kan have en stor betydning for ens liv. Det med valgmuligheder betyder også, at man har brug for flere veje, for man kan ikke bare have en mulighed, som ikke munder ud i et forskelligt resultat. Det her er nemlig ikke noget, som folk de føler for. Får man nemlig en valgmulighed, som egentlig ikke giver en noget, så er det reelt set, så mister det værdi for folk. Til sidst er det vigtigt at skabe et univers i den her webfeature, som har noget historie. Men det menes der, at man skal i hvert fald føle, at der sker noget, at man ligesom kommer et sted hen, at man ikke ender tilbage, hvor man starter. De her tanker skal sammen være med til at skabe en oplevelse, som engagerer brugeren, men også giver brugeren en følelse af reelt set at have prøvet at være hjemløs. Og det er de virkemidler, som det giver mening at have i det final design. Så opsummeret er det hverdagsproblemer for de hjemløse, dilemmaer, som folk ikke indser, mødet med gadebilledet og spørgsmål uden svar. Med det sidste menes der, at der ikke skal være et facit på, hvad der er rigtigt og forkert at gøre. De konkrete ting, som det giver mening at have i designet. Derudover, så giver det også mening at vælge et format. I den her forbindelse vil man ofte vælge et kronologisk spor, som kan være med til at fortælle en historie. Det er i hvert fald den nemmeste måde at lave
en historie på. Dog har et kronologisk spor den udfordring, at det ikke giver muligheder for at vælge noget i designet nødvendigvis. Det er en rigtig, rigtig dårlig ting. Da det betyder, at brugeren kan få lyst til bare at zappe væk, hvis personen ikke føler, at det kronologiske bevæger sig hurtigt nok frem, eller er interessant nok. Samtidig kan der også være problemer ved kun at give folk muligheder for at vælge ting hele tiden. Det kan betyde, at folk egentlig ikke får fat i det fokus, som man prøver at skabe med ens design og produkt. På baggrund af det her, så giver det rigtig god mening at køre 2 spor. Et spor, som kører kronologisk, som har det formål at give folk den mere detaljerede forklaring af problemet og problemstilling og det at være hjemløs. Det er også her, hvor man for eksempelvis skal bygge ind, at man i sidste ende forklarer, hvordan det er, man kan hjælpe, også sådan, så man får en slags taksonomi, eller i hvert fald en slags flow i sit designerprodukt. Sådan så, at produktet ikke ender med at ende flat ud, fordi at de har taget de interessante ting til at starte med i sit design. Eller i hvert fald de ting, som er mest følelsesgivende. Så det her kan man så parre det med et spor, som ikke har nødvendigvis så meget indhold, men har det formål at holde læseren engageret. Her giver det mening at have et selvstændigt videospor, som giver muligheder for at vælge, hvor mulighederne nødvendigvis ikke er med til at forklare præcis, hvad det er for nogle ting, som der omgiver en, når man er hjemløs. I hvert fald ikke med ord. Det betyder ikke, at man ikke får noget videre af at følge med i videoen, men det betyder, at man ligesom den oplevelse, man får af videoen, vil være forskellig for alle mulige mennesker. Derfor er det her spor ikke så godt til at opfordre folk til, hvad det er, de skal føle, men til gengæld er det rigtig godt til at holde folk fast, og det er derfor, det giver mening at have de 2 spor. I forbindelse med det her er der også nogle etiske problemstillinger, der skal tages højde for. Laver man eksempelvis en video, der udstiller hjemløse, som om de ikke er, så kan man være med til at skabe flere stereotyper og misforståelser omkring hjemløse. Derfor er det vigtigt, at man har en god indsigt i, hvordan det er at være hjemløs. Det er også vigtigt at tage med, når man laver produktet. For at kunne udarbejde et godt produkt, så giver det mening at lave nogle storyboards. Det betyder, at man reelt set planlægger præcis, hvordan ens videoelementer skal foregå. Det er også her, man vælger, hvad for nogle skærme, der fører hvorhen, og hvad er det for nogle billeder, som reelt set skal vises. Man kan også forklare, hvad er det for nogle følelser, og hvad er det for en handling, der kommer med her. Her til højre ses et eksempel på et storyboard, hvor det desværre er lidt utydeligt. Men det her, det er altså det første storyboard for der, hvor personen er på stationen. De her er vedlagt præsentationen. Som jeg sagde før, så storyboardsene fortæller, hvad for nogle ting de går, hvad for nogle skærme, der fører hvorhen. Dog for at skabe et overblik, så er der også blevet lavet et flowchart. Her er det vigtigt at lægge mærke til, at reelt set kører hele videopræsentationen i 2 spor. Det er ikke 2 spor, som virker som om, at de 2 spor for brugeren. Brugeren skal helst få oplevelsen af, at der er langt flere spor. Flowet er generelt, at man bevæger sig ned igennem flowchartet, og når man så er nødt til at sove, enten på biblioteket eller på stationen, så kan man så blive opfordret til at starte forfra. Men det er virkelig her, at det sådan set slutter. Der er cirka lige langt mellem alle beslutninger, hvilket betyder, at det cirka tager 6 minutter at komme igennem den hele, hvis man altså ikke springer frem i videoerne. Det her, det kommer så frem til den tekniske udfordring. Her vil jeg ligesom prøve at give en idé om, hvordan det er oplevelsen af, at man kommer ind på siden. Det øjeblik, man går ind og trykker linket ind, eller trykker på linket fra Facebook eller et andet ting, måske har en ven delt det med en, så kommer man ind på den her side. Øverst i højre hjørne, der er der en lydfil, som automatisk begynder at spille. Den her lydfil, den vil blive ved med at køre igennem hele videoen, også selvom man skifter imellem videoen. I videoen kan man se nedenunder, at det er en YouTube-video. YouTube-videoen har i slutningen af hver nogle annotations, som betyder, at man kan klikke på skærmen for at komme videre til en anden video. Det er den måde, som selve videoen er bygget op på. Den er for eksempel bygget op af 8-9 forskellige videoer, som man så kan klikke igennem ved hjælp af den her skærm. Der er også noget tekst på skærmen. Her er det primært ikke meningen, at det skal tage så meget af opmærksomheden. Det er der primært til at kunne forklare, hvis der er en person, der kommer forbi og ikke ved, hvad det handler om. Eller eksempelvis, hvis man ønsker at dele det her på andre medier, så kan man eksempelvis have det med, så det er synligt. Farverne og skrifttyperne er valgt i forbindelse med, eller i forhold til, den oplevelse og den synergi, jeg gerne vil have imellem de forskellige elementer på skærmen. Her er der primært valgt skrift uden fødder, primært for at sikre, at at det spiller rigtig godt på en skærm. Denne video kan findes ved at følge et bestemt link, som også er vedlagt opgaven. For at sætte nogle ord på, hvad der er lykkedes og hvad der er lykkedes mindre godt i produktet, så er der nogle kriterier, som vi skal kigge på. Først og fremmest er det et kriterie, at læseren ikke zapper væk. Det, der desværre kan være nogle problemer med det her måde, det er lavet teknisk, det er, at det ikke er altid, at folk de forstår, at de skal klikke videre i videoen.
Det er nødvendigvis ikke brugervenligt, og det kan betyde, at folk sådan set kun ser det første minut og 30 sekunder, før de i virkeligheden ikke får mere video. Derfor får man oplevelsen af, at det sådan set er slut. Eller også så bliver man nærmest bare kedet ihjel af det kronologiske virkemiddel, som er i øverste højre hjørne i form af lyd. Det her det er sådan set et problem, man sagtens kunne have løst ved hjælp af brugervenlige pile, eller en slutning på videoen med noget tekst, der forklarer, hvad det er, man skal gøre. Der er mange måder at løse det på, men helt konkret, så skal videoen ikke bare stoppe, når det er, at man ikke har valgt noget. Reelt set vil det være optimalt at have en flashfil, som efterfølgende spiller, hvor det er, at man så ligesom får nogle pile, der peger hen, vil du vælge det her, eller vil du vælge det her, og som nødvendigvis ikke på samme måde lukker mellem videoerne. Umiddelbart har det med perspektivet og det der med, at man har de to spor fungeret rigtig godt. Det bliver en ret intim oplevelse, at man sådan ligesom selv i sit eget tempo kan gå igennem den her video. Samtidig med, at man kan høre noget ved siden af, hvor det i virkeligheden ikke overspiller selve den oplevelse, man får af at se videoen. Der er en ret god synergieffekt imellem de her to ting. Og det vil jeg mene er rimelig vellykket i den her forstand. Umiddelbart kunne man måske godt have valgt at ændre lidt i lydsporet, så det måske blev lidt mere interessant. Eller også kunne man have kigget på videoen og måske valgt nogle valg, som var lidt mere tydelige på, hvad det var for en effekt, det havde. Alle de her ting er primært noget, som er forbedringsforslag til selve indholdet, men selve ideen bagved er nødvendigvis ikke dårlig. Det er også væsentligt at sige, at hele det der med at få point of view og historiedelen med ind i det her er rimelig godt vellykket. I kraft af, at man sådan set har valgmuligheder, som har betydning, og når folk oplever det for første gang, så får de ikke indtrykket af, at det bare er en lineær oplevelse, de får. De føler faktisk, at det er en by, de bevæger sig rundt i, hvilket er ret interessant. Med folk mener jeg, de begrænsede mennesker, som jeg har testet det på, jeg desværre ikke har kunnet teste det på en mere repræsentativ målgruppe. Derfor bør man tage det med grænsalt. I forbindelse med det her, så er der sådan set blevet skabt et nyt koncept. Det er ikke noget, som jeg i hvert fald har set andre steder. Det her med, at man simpelthen parer et kronologisk og et valgfrihedspræget spor. På den her måde kan man sådan set snakke om, at det er et nyt paradigme. Man snakker om, at det der med, at internettet og den måde, det fungerer på, er et nyt tekstparadigme. Men på en eller anden måde er den her kombination mellem lyd og video også et tekstparadigme. Man kunne forestille sig, at man kunne bruge det her i andre brancher, hvor man har nogle bestemte mennesker, man gerne vil have iscenesat deres hverdag. Man kunne eksempelvis bruge det politisk og vise folk, hvordan det i virkeligheden er at være på en bestemt ydelse, eksempelvis kontanthjælp, for nogle dilemmaer, man kommer igennem i løbet af dagen. Man kunne også forestille sig, at man kunne sætte det for pædagoger i børnehaver, og så sige, hvad er det i virkeligheden for en oplevelse, som de har af at have det job. I virkeligheden er det et paradigme, som kan være med til at give et indtryk af, hvordan det er at være noget, man ikke er. På en helt anden måde, man ellers kan med tekst og med folk, der snakker om. Fordi det her, det er sådan set ikke en oplevelse, man oplever igennem andre. Det er en oplevelse, man helst skal opleve igennem sig selv. Det betyder selvfølgelig også, at man er med til at præge oplevelsen og det, man får ud af det. Jeg er ret sikker på, at det her er et interessant måde at gøre det på, som kan bruges på en masse andre interessante måder. Og det er på baggrund af det her, at jeg vil afslutte min præsentation af min webfeature. Jeg håber, at det har været af interesse, og det ikke har været alt for langtrukkent. Herfra er der ikke andet end at sige, end ha' det godt.